sende en af drengene på solo. Og venligt træffe dit valg senere. Check it out, check it, check it out, check it, check it, check it out, check it. Hey, Greg and the CE coming hip hop. Jeg har lige tjekket ind. Jeg er pisse spændt på animationen, jeg har fået. Og jeg er også klart den pæneste her på Lynx Paradise. Jeg får alle drengene. Hej alle sammen. Jeg hedder Andrea. Jeg er 19 år gammel og kommer fra Gentofte. Hej. Okay. Hej, jeg hedder Dan. Shit med Dan. Hej alle sammen. Jeg har fået en hemmelig opgave. Jeg skulle smide en solo. Jeg har valgt. Valgt! Jeg er selvfølgelig ærget over, at jeg skal sendes på solo, men jeg havde nok set den komme. Og det er hvad det er, så må jeg bare tage den næste uge, forhåbentlig. Der er brev. Der er brev! Var det brev? Hvad står der? Andrea er super fræk, og hende skal jeg i hvert fald ud og snakke med senere. Ja, jeg vidste jo, det var de to gutter lige siden jeg tjekkede ind. Og de gjorde det sgu også meget godt i sengen. Jeg tænkte, den ender med at knække. Det var fordi, at de simpelthen er lidt for voldsomme. Men jeg kan godt lide det. Jeg kan simpelthen ikke klare Andrea, hun tror bare, hun ejer alt. Ja, vi skal virkelig have det med det samme. Hey! Vi bliver nødt til at stoppe nu. Vi skal holde parceremoni. Valid, du er på solo, så værsgo gå. Oh my God. Jeg vælger